Hejsa folkens, og velkommen til endnu et afsnit med Minecraft Let's Play med Martin. Sidste afsnit, det var med noget tid siden, fordi at jeg har lavet min 100 video special, som har taget sindssygt fucker lang tid. Den er fandme taget lang tid at lave, så... Men den er jeg glad for at få det op. Det har jeg godt nok ikke lige nu, imens det her det er blevet optaget, men det har jeg, når den her den bliver uploadet. Men ja. Dejligt at være tilbage, på grund af at jeg har ikke uploadet i over en uge. 2 uger næsten. Jeg satser på, at den er op, inden jeg tager til lagen på fredag. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lyst til at tage det her cobblestone. Nå. Det giver ingen mening. Oh shit, lava! Jeg er død i lavaen. Kan du ikke huske, vi dækkede det til? Nej, det havde jeg sgu glemt. Det kunne du godt lige have sagt. Jamen, jeg vidste ikke, hvor du havde set cobblestone henne. Fuck, det var nederen det der. Jeg havde en iron pickaxe på mig. Hvad sker der for, der er mange saplings her? I den bane, jeg spiller på sammen med Lasse og Juleskot, der kunne jeg bare ikke, der kunne jeg ikke finde nogen saplings efter det tredje, jeg havde fældet. Jeg mistede lige fucking mange ting. Nå, men hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Jeg vil lave det her clay. Nå. Så vil jeg lave sådan en bitte pot. Skrid. Det er sgu ikke mig. Nej, nej. Det er da vel ikke mig. Nej, selvfølgelig. Kan I ikke se, hvad jeg skal leve med her, altså? Eller hvad jeg har arbejdet med? Jeg satser på, at det er sådan her. Ja, det er... Skal der... Dem skal jeg have 2 af. Pluk lige 2 blomster, Martin. Okay. Det bedste at lade... Ja. Jeg siger ikke mere. Okay, jeg oplevede lige lag. Og så kan man ikke stille dem. Har du fundet 2 blomster? Nej, ikke endnu. Er det svært at finde blomster, eller hvad? Ja, men ikke. Jeg skal har fundet være... en masse. Det er lige meget. Helst røde. Nej, jeg har fundet en gul. Ja, ja. Men det skal helst være røde. Okay. Finder jeg en rød også? Jamen, det skal jo 2 røde. Nej, okay. Det skal ikke være forskellige farver, det ser bare dumt ud. Nå. Okay. Nej, vi havde ikke nogen. Jeg kan godt lige forestille mig, vi havde. Så laver jeg bare 2 potter mere. Du må også gerne tage 2 gule med. Okay. Nej, der vil jeg egentlig ikke have dem. Vi kan lave en mark-agtig ting. Jamen, det er fordi, jeg vil have dem inde i huset.
Jamen altså, bare til dyr, tænkte jeg. Nå. Jeg skal lige bruge nogle sticks. Skal jeg bruge nogle pressure plates? Hvad fanden? Nå, jeg skal faktisk bruge flere sticks. Jeg skal lige lave en hegn. Som så giver to, men altså. Og så skal den være der. Og så en pressure plate. Og så... Nå, det var jo... Det kunne man ikke sådan. Så skal jeg bruge slabs. Så kan jeg bare ikke lave stole til den også. Så laver jeg bare et barbord. Men den bliver bare fucker tyk, så... Og mega høj. Fuck, kan man heller ikke det... No... Fucking bullshit. Så må den bare stå på sådan... en bitte bord her. Det her hvor sengen de kommer til at stå. Så en seng der og en seng der. Så vil jeg også have nogle potteplanter udenfor. Har du ikke fundet nogle røde blomster endnu? Nej. Slow lag. Pressure plate. Får man kun en når man laver dem? Dem skal jeg bruge en til af. Jeg har fundet Thor. Tillykke. Tak. Jeg skal faktisk bruge to mere. Tillykke. Jeg kan ikke vente til på fredag. Nu har jeg fået noget. En rød blomst. Jeg faktisk, jo, jeg vidste på en måde godt, at man kunne det der. Okay, det der, det ser sindssygt ud. Det her, det er sådan en automatisk døråbner. Faktisk pisse smart, hvis man står på god afstand, og så man lige vil have åbnet døren. Hey sexy, the way you move the body. Og så kan jeg ikke med den sang. Det er sådan lidt fail, men altså sådan det. Jeg har fundet 4 røde blomster. Okay, du skal kun bruge 2. Ja. Har du også de gule? Dem har jeg også 4 af. Okay, jeg plukker nogle flere. Jeg er en blomsterdreng. Jeg elsker blomster, jeg kan ikke få nok. 2 sæk. Okay, så er jeg tilbage. Beklager for at stoppe med at recorde. Men det bliver jeg lige nødt til. Er du snart tilbage til huset? Ja, jeg er ude i vandet. Det er også. Jeg kan se dig. Nå, der var du. Okay, de potteplanter derinde, for der skal der røde blomster i. Okay, sådan der kunne man ikke gøre det. Jeg tænker, jeg har gjort det på en forkert måde. Nej, det har jeg ikke. Faktisk så underligt ud. Jeg troede ikke, de var så store. Herude, der skal der gule blomster. Ej, hvor fint. Har du fundet græsk her? Jeps. Det der, det er fejl. Det der, det kan jeg ikke tolerere. Skal der også være lys i, eller hvad? Ja. Vi har ingen fakler. Så det er godt, jeg har stik, så der er kul i... Det der, det kunne jeg altså ikke... Jeg kunne ikke tolerere det der. Det går altså ikke.
barn. Og ellers er der ikke noget lys ud foran huset. Det er godt tænkt. Men nu er tiden gået. Tak fordi I så med. Like, del og subscribe. Og så ses vi igen næste gang.